Jeg hørte en dag fortælle om, at løsningerne kom bare til vedkommende. Ikke? Altså, jeg vil sige, at mine designløsninger kommer ikke bare, men jeg starter måske med at tegne 20 forskellige variationer og besvarelser på en opgave, og så finder jeg langsomt frem til, hvor er det, jeg kan flytte nogle grænser og være nysgerrig. Fordi det, der er dejligt ved design, det er jo, at det ligesom arkitektur, det er jo altså baseret på det funktionelle og udvikle ting, som måske har nogle overraskende nye funktionaliteter osv. Det synes jeg er en vidunderlig opgave hele tiden, og jeg synes, det er meget, meget sjovt at have disse udfordringer til at løse kryds og tværs i weekenden. Min far var jo blingslærermester, og jeg holdt meget af at tage med ham på byggeplads. Og der mødte jeg sådan set første gang den moderne gipsplade og sådan nogle nyere ting. Og synes det der med, at man via nogle tegninger kunne skabe huse og rum og så videre, synes jeg var enormt fascinerende. Det er jo i begrænsningerne, eller at man finder en del af besvarelsen, og en del af det at skabe god design, det er egentlig også at forstå, hvad er det for elementer, der skal lægges vægt på. Det er jo en fabelagtig, det der mangeårige samarbejde, hvor man følger udviklingen og lærer firmaet at kende, og der er en gensidig tillid, så det er nogle af glæderne ved at være designer, vil jeg sige. Der er også mange skuffelser her. Jeg er sgu stort set aldrig helt tilfreds med noget. Jeg synes altid, der er noget, der kan blive lidt bedre. Og sådan vil der altid være i alt, hvad man laver. Er der en lille detalje, som man kunne drømme om, kunne være bedre.